frost? Er du syg? Ja, men jeg vil ikke gå glip af Ivy's show. Achoo! Frost, du har iset min iris og frosset min fresia. Det gør vi. Frost, din sygdom påvirker os alle. Se at komme i seng. Okay, nu hjælper vi dig af med forkølelsen, før du starter en ny istid. Vi vil gøre hvad som helst, for at du får det bedre. Te med honning. Achoo! Cold juice. Luftfugter. Frost, hvordan har du det? Fint. Min forkølelse er vist gået væk. Mange tak, venner. Achoo!